Indsats, indsats. Kom, bøjesindsats. Jeg satser aldrig op på kilder. Kom, bøjesindsats. Kilder, jeg satser på kilder. Kom så. Kom så, kilder. Kom så. Spis ham vidt. Spis ham vidt. Allan, spis ham. Kom så. Spis ham. Hassan, man skulle have en kamphund. Ja, eller en hamster. Hamster ovnesyg, Ali. Fuck, Hassan. Jeg snakker ikke om et kæledyr. Jeg snakker om en syg hund. Sådan, at man kan tjene butter for guld med. Ali skal have sig en rigtig gangsterhund, og det kan kun gå for langsomt. Okay. Jeg er jo ved at trappe op på de nye der, Frontex der. Ja. Ej, jeg må sige, jeg synes ikke rigtigt, det hjælper noget. Det gør det altså ikke. Slet ikke, faktisk. Men der er så sket noget andet temmelig alvorligt for mig. Altså, jeg er gået hen og blevet kæreste med en kvinde. Ja. Altså, nu kommer hun altså. Ja, altså, nej, det er Hanne. Det er min skoleinspektør. Min chef. Ja. Nå, ved du hvad? Jeg ringer lige tilbage en anden dag, så kan vi lige tale om det med medicinen. Wellness, Peter. Hej. Hej, skat. Hvad? Skat? Ja? Ja, det er jo rigtigt nok. Der er så lige en ting, jeg bliver nødt til at sige til dig, Hanne. Du kan ikke tage den der hund med herind på biblioteket. Det går simpelthen ikke. Det her er Fifi. Fifi, det er far. Far? Ja, jeg synes, det er en rigtig god idé, at vi to øver os lidt på at være forældre sammen. Men altså, jeg er meget allergisk over for hunde, Hanne. Skat. Hvad? Skat? Ja, skat. Nej, men altså, jeg kan simpelthen ikke tåle dem. Jeg slår ud over hele kroppen. Så, lille Fifi, kan du sige goddag til farmand, hva'? Så, lille Fifi, ja. Se, hvor glad hun er. Jamen, så går jeg til frisøren og bliver shejlet lidt op. Og så løb næsen også. Nej, lad være. Nej. Fifi, lad være. Op det der. Fifi. Fifi. Ej, hvad har du lavet, Fifi? Fifi, ej, lad være. Fifi, hold op. Hold op med det der, Fifi. Jeg skal også have din høm med. Fifi. Hassan, den der hund, den er sygt hostile. Hold op. Ej, Fifi. Hjælp. Hassan, det er den der hund, vi skal have. Ingen tvivl om det. Det er den der hund. Skal der kat på pizza? Og hvad siger du? Nej, tak. Au, hvad? Altså Hanne, eller altså skat, er du sikker på, at Fifi har godt af at blive så forkælet? Altså, jeg mener, det er jo også vigtigt, at den forstår, at den ikke er et menneske. Skat, don't talk about the dog while she's here. Hvad? You are hurting her feelings. Det må du altså undskylde, Fifi. I'm so sorry. Ej. Hallo, var det muligt at komme til at låne nogle bøger, eller hvad? Så, Fifi. Nu må du altså lade far arbejde. Au! Så, Fifi, hold så op. Ja, nu skal jeg nok være der. Så, Fifi, nu holder du altså op, du gør. Stop så med det. Så tal ordentligt til hunden. Det er jo tydeligt, at den skal dyrmishandler. Skal? Ja, the dog needs to go to the little dog's room. Hvad? Altså, nu igen. Den har lige været... Det er en bøsse. Lad mig og Hassan få en tur med den tøser. Hvad? Nej, det ved jeg så ikke rigtigt, men jeg synes, det er nogen særlig god idé. Kom nu. Vi låser dyret. Så kan du koncentrere dig om din stress der. Nej, altså, ved I hvad? Det går simpelthen ikke, vel? Det er jo Hannes hund, ikke også? Der må jeg sige nej tak, alle, ikke også? Desværre. Hey, vi ses senere, Bostius, huh? Ali. Hallo, kunne man komme til at låne noget litteratur? Den hedder Fifi.
Hallo? Så kom dog, Morten. Jeg skal låne noget af den franske digter Baudelaire. Klar til næste kamp. Kom, indsats. Indsats, ja. Kom nu, Hassan. Denne gang vinder jeg. Hey, 10 kroner på Fifi. Yep, 10 kroner på Fifi. Fifi, den lille prutskid. Jeg satser alt, hvad jeg har på super. Så, Fifi. Så det her, du skal vise, hvad du er til. Gør alle stolt. Den har ingen chance. Klar. Gør jeres indsats. Fifi mod Psyko. Kom så, Fifi. Hey, 2, 1. Hey, hop på ham. Fifi? Anne. Fifi! Ja. Hvor er Fifi, skat? Det der... Hun. Hun er. Ja, hun er ude at gå en tur med Hassan og Ali. Hvad? Har du overladt vores lille baby til de to elendige unge med anden etnisk herkomst end dansk? Du må da være sindssyg! Er det? Dyremishandler. Jamen altså, Fifi skulle på toilettet, og så tilbød Ali Hassan at gå en tur med den. Hende! Hende, altså Hanne, de er bare gået en tur. Hvornår gik de? Det ved jeg. Det gik for en time siden. En time siden? Nej. For en time siden? Nej. Nej, ikke det. Men nu er de ikke kommet tilbage. Morten, nu går du ud og finder Fifi lige med det samme. Nu. Ja, jeg lå med det. Ja, Ikke også? ja. Find min lille Jeg er tilbage om et øjeblik. Fifi, jeg har dig. Ej, hvem er nu det? Ja, det var rigtig flot klar, Morten. Du er sygt voldig. Synes I? Wallah, det er så ordentligt sygt ud, da den blev så fast i strømmen på dig. Tak, Ali. Hey, men jeg skal lige have mine 500 kroner. 500 kroner? Ja, jeg satte 500 på, at Fifi vil vinde, og det fucker du jo ligesom op, ikke? Så du skylder mig 500 kroner. Ej, altså, Ali, det ved jeg ikke rigtigt, om jeg synes er rimelig faktisk. Gud, hvad er der dog sket med dig? Og tak, fordi du spørger. Jamen, altså, jeg var nødt til at... Fifi, lille skat, hvad har du dog oplevet? Kom over til mor, lille skat. Kom nu, lille skat. Kom så her til mor. Så er det der, Hassan. Sygt. Ordentligt sygt.